verden, hvor øjeblikket er et spørgsmål om liv eller død, står jeg ved en skillevej. Når snakken går under en middag, så kommer det uundgåelige spørgsmål. Hvad laver du så? Og når hende i den grønne sweater over for dig svarer. Future Integration Manager. Så læner jeg mig frem og siger, jeg er den, der værner om dig og dem, du elsker, og alt det, du nogensinde har ejet, så intet inferno kan tage det fra dig. Jeg designer brandtekniske løsninger, sikrer liv og værdier. Mine værktøjer er alarmsystemer og krisestyring. Kortlægning af menneskelig adfærd. Men det er også en kunst. En videnskab om overlevelse, risikovurdering. Brandmodellering. Kunsten at håndtere nødsituationen. Jeg er Sean. Og jeg er Sisse. Vi er teamet bag DBI. Vi arbejder hver dag for at beskytte dig og dem, du elsker, mod alt det uforudsigelige. Har du lyst til at blive en del af holdet, der værner om dig og dem, du elsker? Så lad os starte med en kop kaffe og en snak.